Ja, hej Så er igen. vi klar igen. Yes. Så skal jeg bare lige have Kan dig du på høre noget? billedet. Jeg kan høre dig Ja, fint. vi Jeg kører. skal Ja. bare lige have dig på billedet også. Der var du. Godt. Så det jeg sådan set bare har brug for, Torben, det er sådan set bare, dybest set 2-3 ting. Et eller andet sted, det de studerende har brug for, hvis de får at vide ultrakort om, hvad er DKF for en institution, det du lidt har skrevet i mailen, forklar, hvad er det egentlig for en organisation I er, hvad er jeres historik, hvad er jeres opgaver, det er den ene ting. Så bagefter fortæl lidt om specifikt, hvad er det for en udfordring, I simpelthen beskriv den udfordring, vi lige har talt om, og så meget gerne sådan det tredje, prøve at forklare, hvad er jeres historik, hvorfor er det en helt ny udfordring, hvorfor er det er svært for jer at tage en anden case, eller sammenligne med nogle andre sager, du har været i, hvorfor er det en unik ny case, som kræver nogle helt nye tiltag. Giver det mening? Ja, det kan være, der skal være spørgsmål undervejs. Ja, det skal jeg nok gøre. Ja. Det er godt. Super. Så bare hvis du måske starter med, og jeg tænker det er bare sådan lige nogle minutter, bare lige for at forklare, hvad er egentlig, bare lige for at sætte ord på, hvad er DKF for en størrelse? Hvad er jeres baggrund, og hvad er jeres primære formål? Yes. Er du klar? Ja. Godt. Dansk Kommunikationsforening er 3.000 medlemmer deromkring, som favner hele kommunikationsbranchen. Og det vil sige, at der er journalister, der er folk fra universiteterne, der er sådan nogle som mig selv, som er skole faktisk, med fra branchen på forskellige vis er medlemmer her. Og foreningen er små 16 år gammel, hvor den blev lagt sammen med nogen, der arbejdede privat, og nogen, der arbejdede offentligt. Så vi rummer begge dele, kan man sige. Den er sat i verden for at udvikle faget, sådan så man får nogle kompetencer til at kunne gøre sig selv dygtigere. Man kan komme på kurser, man kan få noget efteruddannelse. Der er kompetencegivende, så man samler op på ingen eller kan få en marked på universitetet. Men vi giver noget mere kursusagtig efteruddannelse af forskellige karakterer inden for alle mulige discipliner, som nu dukker op. Så laver vi gå hjemmøder, hvor man kan se forskellige nye dagsordner, lære, hvad der rører sig inden for sociale medier, eller lydbranding, eller et eller andet, som jeg synes er sjovt. Og så laver vi noget netværk, hvor folk de mødes i forskellige faglige sammenhænge, som kan være inden for fødevarer eller noget andet, hvor man så samles i netværk og holder sig selv ajour gennem nogle diskussioner. Så det er egentlig det, vi gør. Vi prøver at til arbejdsgiver og sætte en dagsorden, at kommunikation er vigtig, at kommunikation i nogle sammenhæng er løsningen på en række problemstillinger, og vi har nogle mennesker, som er så fagprofessionelle, at de kan løse opgaven, og vi sørger for at holde en vis standard og give nogle betingelser for, at det her fag, det kan udvikle sig her i landet. Det er det, sat i verden for, ganske enkelt. Det, der er vores udfordring, nummer 1, det er, at vi skal være flere medlemmer. Der er knap 3.000, så er mit gæt, og nu vil jeg ikke starte endnu, men mit gæt er, at 10.000, hvis alle, der melder sig, alle, der arbejder med kommunikation, melder sig ind. Så der er rigtig meget mulighed for at udvikle på mellemtallet. Det er sådan, at der er cirka lige mange, der melder sig ind og melder sig ud hvert år. Så vi har ikke lidt svært ved at folk til at melde sig ind, men der kunne godt være flere. Men vi har også svært ved at fastholde dem, som vi får ind i bæksen. Så vi har en medlemsudfordring. Og målet for medlemmer, det er jo at give foreningen gennemslagskraft. Jo flere medlemmer, jo stærkere en tone har vi i det offentlige. Jo flere medlemmer, jo flere aktiviteter, fordi det er også en medlemsborget forening. Det er ikke alt, der kommer fra de professionelle, som jeg tilhører, men det er også, og især de frivillige, som skal involveres på forskellige vis. Så jo flere vi er, desto flere aktiviteter, desto bedre forudsætninger har vi for at forfølge vores mål og skabe professionelle forhold for kommunikatører. Og så at få. Der bliver gennemført en få sådan værvekampagner en gang imellem, ikke systematisk,
Vi har gjort noget på blandt de unge studerende, som kan meldes ind. Det koster 300 kroner, og er man så uddannet, så koster det 1450 kroner om året at være medlem. Mange betaler det selv ud af egen lomme, men mange får det betalt på deres arbejdsplads. Fordi arbejdspladserne synes, at det her det er vigtigt for at have en eller anden form for faglighed koblet på de mennesker, som arbejder med kommunikation. Men mange betaler, så prisen er ikke sådan voldsomt afskrækkende, kan man sige. Men vi er ude efter at finde de muligheder, der er for at... Det er sådan lidt med, skal det være primært studerende? Mange af dem, når de så får job, de studerende, så opsiger deres medlemskab. Hvorfor gør det det? Hvorfor forestiller det ikke? Hvad er det for en barriere, som eksisterer? Professionelle medlemskab, som så stiger cirka 1000 kroner. Ikke? Så der er en udfordring der. Og der er så også generelt en udfordring i forhold til, når potentialet er så stort og så relativt få af medlemmer, så ligger der en barriere der, hvorfor melder man sig ikke ind. Og det kan være, det er en tidstypisk ud. Folk melder sig ind i en klub for at løbe, men de løber selv rundt omkring søerne i København eller i Fældeparken eller andre steder, helt fuldstændig fri af generalforsamlinger og demokrati og så videre. Måske gør det samme så gældende her, det ved jeg ikke. Men det kunne være. Måske skal man have en mere projektorienteret tilgang til det, at man ikke kobler sig på et helårskontingent, men kobler sig på nogle forskellige typer arrangementer i stedet for, og kalder det ikke et medlemskab, men kalder det noget andet. Der ligger en diskussion og en refleksion, i hvert fald refleksion i, hvad er det for noget, et medlemskab bidrager med positivt og negativt i opfattelsen hos vores potentielle medlemmer. Yes. Så kunne jeg godt tænke mig at høre her til sidst, bare lige ja. Her til sidst, Torben, som det sidste spørgsmål. Det her, er der nogle tidligere erfaringer, nogle tidligere løsninger for dit professionelle liv, nogle du kan trække på i dit møde med den her udfordring, eller udgør det sådan en helt unik udfordring, hvor du har svært ved at trække på tidligere løsninger i andre sammenhænge? Jeg tror ikke, at udfordringen er unik, fordi den har været der hele tiden. Og der har været gennemført forskellige ting hvert år. Jeg tror, at udfordringen er, at det er, når vi kigger på det, er overraskende svært at få løftet det medlemstal. Det har været stagnerende igennem 4-5 år. Så der er et eller andet, der tyder på, at hvor det før kom af sig selv, fordi Dansk Kommunikationsforening, det er sådan, ja, det klinger egentlig meget godt, det har man lyst til at være en del af, hvis man arbejder med kommunikation. Men den tidsretningskraft, som navnet rummer intuitivt, ser ud til at være ikke på samme niveau som tidligere. Så der er den der stagnation, der gør, at det lidt er en ny situation, vi står i. Vi skal i hvert fald gøre tingene på en anden måde for at løfte og skabe et nyt niveau i rekrutteringen. Og det nytter måske ikke noget at gøre de ting, vi har gjort før, som har været sådan lidt få et medlem til at skaffe et medlem. Ikke? Det er sådan den typiske måde at gøre det på, at hvis du skaffer et medlem, så får du 3 flasker vin, eller en billet til Det Kongelige Teater, eller et eller andet. Altså det er den måde, det har gjort det på før. Der skal mere til. Selvfølgelig er det godt, at vinder hjælper vinder, men hvad er det nye for hvad er måden at være medlem på nu? Yes. Det synes jeg giver rigtig, rigtig god mening. Synes du har forklaret nok til, at var det sådan set det, du primært gerne vil fyre af selv? I forhold til den her, hvis vi siger et spørgsmål om at få identificeret den her specifikke udfordring, hvad der gør sig gældende, hvad handler den om, og hvad er det for nogle mekanismer, der kan være der på spil? Fordi så kan jeg nemlig bruge det her til at sætte de studerende i marken, til både at prøve at belyse, hvad er det for nogle adfærdsmekanismer, der ligger bag ved den der stagnation, I oplever, det der problem med at både fastholde og rekruttere nye medlemmer, og så egentlig også bede dem om at så være lidt djævelens advokat på det, du siger med, at der er ikke rigtig noget, man kan sammenligne med, så se, hvad de som kollektiv hjerne kan brain frem af løsningsforslag, der kunne måske være importeres fra andre lignende sammenhænge. Hvad tænker du om det? Jeg synes, det lyder rigtig fint. Jeg kan godt lide det der med, at hvad er der forskellige adfærdstyper eller parametre, som du nævnte, der gør sig gældende her. Altså,
der ligger noget i segmenteringen, altså det er at være lidt mere specifik i tilgangen til at tale medlemmer, i stedet for det bare er en stor masse, vi taler om. Så det rummer altså en mulighed for at tænke lidt anderledes i forhold til medlemmer. Der er forskel på at være kommunikationsdirektør i Region Hovedstaden og nyuddannet fra Roskilde Universitet. Ja. Og som det ligger nu, så bliver alle behandlet ens, så det er der en kæmpe værdi i, at man mødes på kryds og tværs. Men det er i hvert fald et spørgsmål, som presser på, synes jeg. Skal alle behandles ens? Skal alle have samme tilbud? Eller skal vi folde medlemsbegrebet ud på en helt anden måde, som måske er mere tidsvarende end nu? I don't know. Altså, de fleste vil gerne koble sig på et projekt, eller støtte, eller gøre noget intuitivt. Men det her med det lange træk, det er i nogle sammenhæng også, ligesom jeg fortalte om med atletik, så er det så udfordrer det os. Folk vil gerne blive støtte, for eksempel at deltage i et motionsløb, men at melde sig ind i klubben, nej, det sgu ikke rigtigt. De vil hellere bevare friheden, ikke? Ja. Alright. Nu synes jeg sådan set, jeg har, hvad kan man sige, indhold nok fra dig til, at jeg kan klippe noget sammen med det her, som de kan sidde og kigge på enten på dagen eller før dagen. Ja. Og så kan du komme klokken 3:15 til at være så med den der times tid, hvor de så præsenterer, hvad de så gruppevis er kommet frem til. Både i forhold til, hvad er deres bud på, hvad fanden driver den her adfærd, som du beskriver, den her for jer set, kommercielt set, negative adfærd. Hvad driver egentlig den, med den viden, de har opnået på faget her? Og så bagefter måske prøve at sige, når de så hører den her beskrivelse af den udfordring, hvad tænker de så i forhold til lignende situationer i deres arbejdsliv? Ringer der nogle klokker hos dem, hvor de siger, jamen jeg synes faktisk, det er meningsfuldt at tage den her udfordring, som jeg stod med, ind og prøve at udfordre lidt på den del. Hvad tænker du om det? Det lyder perfekt. Altså, jeg synes, det kan være, altså, det er super godt, og det er jo optimalt relevant, fordi jeg skal starte der 1. maj, og har brug for noget. Jeg er jo åben omkring det, jeg kan også høre, jeg er også søgende omkring det her. Jeg har jo ikke svaret selv. Altså, jeg er usikker på, hvad jeg skal gribe og gøre. Jeg vil spørge mange, og det her det er jo en kæmpe god start. Så det passer mig fint. Jeg skal bare vide, hvilket lokale vi skal være i. Det står i den mødeindkaldelse. Alt står i den mødeindkaldelse, men jeg skal nok sende dig alt. Du får lige en mail også, hvor alt det står. Jeg har ikke fået kigget det hele igennem, så det er ikke grundigt nok. Ja, og så skal du lige være klar på en sidste. Jeg sætter virkelig stor pris, du har mulighed for at lyst til at stille op. Du skal også lige vide, det er jo sådan et... Det er et nyt område, det her adfærdshalløj, ikke? Og det er det første gang, jeg kører fadet, så det er også sådan en lidt eksperimentel karakter over det, ikke? Så det håber jeg også, du er med på, at der kan være nogle fagtermer og sådan noget, ikke? Og at du er med på det. Fuldstændig, altså. Det sneer mig ikke, det synes jeg godt. Der er en medarbejder ude for sekretariatet, som også gerne vil med, hende der udviklingschef, som har stået for. Hun er meget velkommen, selvfølgelig. Tag hende endelig med. Ja, jeg tager bare hende med, ikke også? Endelig. Og så får du lige og det jeg gør nu, det er, jeg fandt også et link, hvor der er blevet beskrevet de nye arbejdsopgaver, de 5 udfordringer, jeg tror det er på jeres hjemmeside. Den har de fået på forhånd, så de også har en idé om, hvad det er for nogle overordnede udfordringer, I står med. Jeg tror, det er også 5 bullets for dig eller sådan noget. Så skal jeg det her til, så I lige har et helt knivskarpt billede af den her specifikke udfordring. Og så tager vi så de der 2 spor, ikke, hvor man siger, okay, hvad driver adfærden? Og kunne vi udfordre jer lidt på, er der måske ikke nogen form for analogier fra tidligere, der kunne måske kunne have en eller anden form for værdi, ikke? Ja, det lyder skide godt. Er det all right med dig? Fordi så tror jeg, så kører vi simpelthen med det. Det er super. Og så beder jeg bare dig om at være derude 3:15 næste torsdag, ikke? Næste torsdag, ja, præcis. Og så har du også mit telefonnummer, hiv fat i mig, hvis der er noget, ikke? Du får lige en mail med alle praktiske oplysninger, hiv fat i mig, hvis der er noget, ellers så ses vi bare derude. Vi ses bare derude, det glæder jeg mig til. Det er super. Rigtig mange tak, og god weekend, og god tur til London, og alt det med mountainbiking også. Super, tak, lige måde. Sikkert, hej.